forhold til netværk i opstartsfasen, så synes jeg, at det er noget af det allervigtigste. Og det har jeg faktisk, for nu at være helt ærlig, først opdaget, efter vi startede, eller i forbindelse med, at vi startede. Fordi før vi gik i gang med Qit, der var jeg mest i større virksomheder, og der har man jo alle kompetencer og personer, man har brug for i huset typisk. Så hvis jeg skal støder på en eller anden form for barriere, så går jeg bare ned i den afdeling, der har med det at gøre, og så er der nogen, der gør noget. Ikke? Og sådan er det jo så ikke helt, når man starter sin egen virksomhed. Så der var jeg jo nødt til at søge udad i de mennesker, jeg trods alt kendte uden for virksomheden. Jeg vil sige, at Danmark er et godt land, fordi det er ret nemt at få en kop kaffe med de fleste. Altså, jeg kunne ringe til mange, som siger, jamen kom bare forbi, ikke? Hvor i England er det helt umuligt, i London og ringe og bare, jeg kommer lige forbi, altså der bliver stoppet nede på gaden, ikke? Den eneste årsag til, at jeg får lov til at opleve de ting, jeg oplever, er jo fordi, at man har været velsignet med at have nogle fantastiske mennesker omkring sig. Og nogle mennesker, som kommer fra nogle helt andre kår, som man selv kommer fra. Diversitet er et nøgleord i den forstand. Det er virkelig meget sjældent, at der er et enkelt individ, der med sin egen 100% indsat skaber noget. Man kan nå langt og mellemlangt, men der er bare ikke noget, der slår et godt hold. Der er intet i verden, der slår et godt hold. Mit netværk har jeg brugt sindssygt meget. Hvis vi sådan skal kigge, hvad den største værdi af netværket er, så er det det her, jeg bruger mit netværk som kollegaer. Det vil sige, at jeg har et virkelig stort iværksætternetværk, fordi jeg har brug for medarbejdere, ikke de kollegaer, men du kan ikke vende alt med dem. Der er nødt til at vende det med nogen, der sidder i samme situation. Ja, og det er ikke fordi, man ikke har lyst til at involvere sine medarbejdere, fordi kæft, har man tit bare lyst til at vende det med en medarbejder. Men der er også bare nogle ting, man ikke har lyst til at skal gå ud. Altså, det er nogle tunge beslutninger, som man faktisk ikke har lyst til, at medarbejderne skal have ansvaret for at tage med hjem. Jeg tror faktisk, da jeg startede med at skulle prøve at finde ud af, hvad har man egentlig i sit netværk, så begyndte jeg faktisk at tegne, og jeg startede på et A4-papir og prøvede sådan ligesom at sige, hvad er det så for nogle led, og igennem ens familie og alle de her ting, og ligesom finde ud af, hvad er det så for nogle typer, jeg har brug for. Og det der, som man måske lige tænker til at starte med, det er, kan jeg tillade mig at gå 5 led frem i mit netværk og spørge? Og det skal man altså bare gøre, fordi at dem, jeg gik dengang til, de kommer også til mig i dag, og det er altså den der circle of life, at bruge det. Men jeg vil også sige, at mange gange det tætteste, altså venner og bekendte, og jeg elsker mine venner, og men det var faktisk bedre for mig at gå lidt længere ud. Har jeg bare oplevet, og også det der med, når man sådan lidt tænker på, at jeg har faktisk nogle rigtig dygtige og succesfulde venner i dag, som enten er selvstændige, eller som har nogle virksomheder. Og det er altså ikke de virksomheder, jeg er kommet ind i, selvom at de tror, og de synes, det er det fedeste, jeg har lavet, men det er måske deres venners svoger. Det, som har været sindssygt vigtigt for mig, og det er noget, jeg har gjort ubevidst, men det er at opbygge et stort netværk. Få kontakt med og møde så mange gode og dygtige mennesker som overhovedet muligt inden for min branche. Og så lære dem og på en eller anden måde også udnytte dem, ikke? Altså, uden at det skal lyde forkert, men simpelthen bruge deres kompetencer. Mange ser netværk som salgsnetværk, hvor så kan vi sælge til hinanden, og så kan vi købe hinanden. Det er ikke, for mig er det ikke det, der betyder noget. Jeg kigger efter noget kompetence, som jeg ikke selv... Altså, igen så er vi tilbage til, skal man ansætte kompetence? Jeg har brugt netværk til kompetence. Altså til at, ligesom at finde noget i mit netværk, som har prøvet nogle ting, som jeg kunne bruge, og som jeg kunne skyde noget op på. Spejle sig i også, ikke? Ja. Altså. Og det betyder også, at jeg rent faktisk har brugt meget tid på også at give igen på det der. Fordi hvis jeg forventer, at jeg kan få noget i den der, så vil jeg også gerne bruge tid på at give igen. Der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe en iværksætter. Altså det er noget, man sådan gerne vil. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, men det lader til at være en eller anden urinstinkt på en eller anden måde, fordi det er utrolig mange mennesker, som jeg har mødt, som siger, jeg vil så gerne hjælpe startups, hvordan kommer jeg i gang? Ikke? Og det er jo dygtige mennesker, der har overhovedet ikke noget fritid, men de vil faktisk gerne det her, og derfor er det ikke ret svært at spørge. Det synes jeg faktisk ikke. Man skal lige i gang, ikke? Og det er enormt grænseoverskridende første gang, man skal spørge de her mennesker ude i 7. led, ikke? Om man må drikke kaffe med dem en halv time, eller hvad det nu kan være. Men det skal man bare gøre, fordi altså jeg har aldrig oplevet nogen, der har sagt nej. Det er jo ikke problemfrit, eller udfordringsfrit, om man vil, at have en virksomhed.
Og der har man behov for at få noget sparring, og man har behov for at sige, at jeg ligger og kæmper med det her. Hvad vil du have gjort? Og der får man måske en indgangsvinkel ind, som er helt anderledes, end den man selv har tænkt. Og det er jo en del af den der diversitet igen. Netværket har også åbnet døre for finansiering. Det er jo klart. Altså. Så det er på mange måder, netværket har hjulpet.